Hej superhelte, drenge og piger. Vi er taget en tur til Køge, og vi skal ind og besøge Oliver. Og Oliver, han er super glad for superhelte, men især Hulk. Faktisk måske kun Hulk. Det finder vi ud af lige om lidt. Han har lavet et Hulkrum, og det skal vi se. Jeg glæder mig rigtig meget. Kom! Nu sidder vi så her i Køge, hvor du bor sammen med din familie, eller hvordan er det? Jeg bor her sammen med min kæreste og min lille søn nedenunder, og så har vi en lejlighed ovenpå, hvor min mor og stefar bor. Ja, så hele familien er samlet på et sted? Tæt på. Og ja, næsten, for du har også en bror, også faktisk, en bror, ja. Og han er også lidt samler. Er det han er også en samler, jo. Han samler på Deadpool? Det gør han. Har han et Deadpool-rum? Ja, det er næsten hele stuen, så det kan man vel godt sige. Det er virkelig sjovt. Fordi ham må vi også besøge. Men nu var det dig, der skrev til os jo. Og du er også med på Superheltens Samlerforum. Og der har jeg faktisk set et billede af et rum og tænkt, det var med mig fedt. Hvor lang tid siden er det, du har lavet det? Ja, det er en lille måneds tid siden, vi blev færdige. Okay. Eller vi blev faktisk helt færdige i dag. Fordi din bror, han har hjulpet dig? Han har hjulpet mig enormt meget, ja. Og altså, det er jo hele rummet, der ligesom er viet til Hulk, kan man sige. Hvordan kan det være, at det er blevet Hulk, der ligesom... Jamen altså, jeg bare for da jeg var barn, så har jeg altid haft en eller anden fascination af det her store grønne bæst, som virkelig bare har fanget mig, og så har jeg måske gennem årene ikke rigtig, du ved, det har ligget i underbevidstheden, den her interesse for det her univers her, men så har der været en masse andre ting, der har fanget en og sådan noget, og så lige pludselig så her for... Ja, nogle år tilbage, så alt det her med MCU kom ud, og så blæste det helt op igen, og så fandt jeg det her univers her, som jeg ikke havde set før. Nej. Og så blev jeg sgu fanget. Ja, fordi at for Hulk har måske ligget latent i sådan en underbevidsthed, men du fortalte faktisk, at det især var Ragnarok, Hulk og Ragnarok, som jo ikke engang er den første Hulk-film. Ja, du har ret i, det er den der Gladiator-version, der har fanget mig, og det også... Jeg har også en stor tatovering, netop det billede derovre på mit lår. Ja, fordi det billede der, det er en graffitimaler, der har malet det. Det er en graffitimaler, ja. Ja, så er han kendt, eller? Det er jo virkelig flot, altså. Ja, altså, jeg ved ikke, hvor kendt han er, men han er... Er han hemmelig graffiti? Nej, overhovedet ikke. Han er ikke sådan en, der laver rigtig? Nej, han er tatovør, og så er han også graffitimaler, og så under alt det her corona her, så har han ligesom bygget op på det igen, ikke? Jo, det er sindssygt flot, synes jeg. Ja. Virkelig pænt. Og godt lavet, og det er rigtigt, vi talte om, at når man ser det på billeder, så ligner det et tapet. Mm. Men når man ser det her i virkeligheden, så kan man godt se, at det er malet. Det er så flot lavet. Det er super sejt. Det kan virkelig man nemlig godt. Ja. Hvad hedder det? Vi har talt om mange ting, og selvfølgelig vil jeg gerne se nogle af din Hulk-figurer. Men jeg kunne også godt tænke mig at snakke om passionen og lidenskaben. Altså det der med at samle på ting. Ja. Fordi det er jo fedt, det der med, at man samler på ting, og jeg kan godt lide at dele det. Jeg samler også på filmting, og kan lide film med mobilier, og jeg kan godt lide at vise dem frem og sådan noget. Mm. Og man laver vel også sådan en rum her, fordi man har lyst til at vise det til nogen, ja, og ja. Selvfølgelig også kunne gå herned med nogle venner og drikke nogle sodavand eller nogle øl, og måske se film også, fordi du har også et fjernsyn. Det er noget andet, når man ser det selv hver dag, så er det jo ikke, man bliver jo ikke overrasket hver gang, man åbner døren. Nej. Men vi skal lige tale den der passion, du har altid samlet på ting. Jeg har altid samlet på ting, ja. Prøv lige at fortælle lidt om, hvad du har samlet på, udover Hulk. Ja, jeg startede som helt lille, så samlet på kapsler. Mm. Og det behøvede ikke at være nogen, de skulle ikke være specielle, det var bare alle. Ja. Så hvis der var nogen, der havde drukket fire glasfaxe, så tog jeg fire kapsler og lagde dem ned, hvor jeg nu var plads til dem i poser, i min skabe, i min... Det var sådan set lige meget, de skulle bare være der. Der var ikke nogen, der... Når jeg tænker over det nu, kan jeg godt se, at det giver ingen mening. Ej. Og hvad hedder det? Men det er jo det, du bare synes, det var fedt jo. Ja, altså, du synes, men så det der med at samle på ting, det er et eller andet sted, så har det været alle mulige andre ting, men er så blevet Hulk nu. Ja, det har altid ligget til mig at skulle samle på en eller anden, eller have mit værelse var... Har altid badet, eller båret præg af det, jeg ligesom har samlet på, da jeg boede hjemme. Ikke? Så hvis jeg har været stor Barcelona-fan i mange år, så samlede jeg på Neymar-ting, da han spillede der. Og der var mit værelses også præg af, at det ligesom var ham, der var i min fokus lige i det øjeblik. Hvad var det? Tøj og tøj, plakater, figurer, alt hvad man nu kan finde på eBay. Jeg kan huske, at jeg så et Mastercard og tænkte, det skal jeg da købe.
jeg ved ikke, altså, og så kom det hjem, og så var det lavet pap. Jeg har faktisk også Elvis Presleys kørekort. Ja. Og jeg har også nogle to af hans ringe, ja, ja. Som jeg har helt sikkert har været hans. Ja, ja, selvfølgelig. Det stod der jo. Det er det. Lige præcis. Jo, jeg har selv købt dem. Ja. men det, og, altså, det er jo det, der er sjovt, og jeg synes, det er sjovt, og der, det giver en eller anden uforklarlig ting. Altså, det giver jo en noget glæde, det der med at samle på ting. Altså, det gør et eller andet, som faktisk er enormt svært at sætte ord på, synes jeg. Ja. Men jeg har bedt dig om at finde et par ting, som har en eller anden speciel værdi. Selvfølgelig betyder det alt sammen noget, men jeg har bedt dig om at finde nogle ting, og det kan både være noget, som jeg talte om, noget du er det første, du fik, eller noget, du har sparet op til, eller noget. Vil du vise mig det? Ja, selvfølgelig. Det kan du forstå. Nå, Oliver, du har fundet et par ting frem. Ja. Hvad er der med den lille hund her? Den er jo enormt lille i forhold til alle de andre, som er så store. Det var den første, jeg købte, som kostede lidt i forhold til, hvad jeg havde ville bruge. Ja. Inden hos Benjamin, superhelten, købte jeg den der, og jeg kan huske, at jeg brugte 800 kroner i alt. Og så ringede jeg til mine kammerater og fortalte om, at nu har jeg brugt 800 kroner, og folk... Den kostede 500 kroner, den der. Og så købte du andre ting ved siden af. Ja, altså den kostede 500 kroner, og så købte du lidt mere ting. Ja, okay. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, du var fuldstændig sindssyg, Oliver, at du brugte 800 kroner på det der. Og du havde ikke købt noget før? Altså jeg har ikke købt noget. Det var det startede samlingen. Ja, jeg har måske ikke købt nogle små ting, som ikke kostede noget særligt. Ja. Men det der, det var den første dyre ting. Ja. Før, at det var det, der ligesom gjorde, at jeg fandt det her statuehund-verden. Ikke? Og dine venner, de synes det var nuts. Ja. Ja. Jeg var fuldstændig sindssyg i hovedet for at bruge. Du havde ingen venner, der ligesom havde det samme? Nej, ikke på det tidspunkt, nej. Nej. Men den starter det hele. Den starter det hele. Og så eskalerer det. Så eskalerer det, ja. Fordi så går der et stykke tid, og så tænker du, at jeg vil have flere figurer? Jamen jeg sad bare på nettet og kiggede over, hvad der var. For jeg havde aldrig set det her univers før, og så fandt jeg lige pludselig de hjemmesider der, ikke? Og når jeg ser en eller anden, jeg synes, der er fedt, så... Altså, jeg skal bare have det lort der. Ja. Jeg skal bare have det. Ja. Selvfølgelig er der en grænse, ikke? Med økonomi og sådan noget. Og så jeg nogle ting, der var større. Og så tænkte jeg... Så ser jeg bare nogle ting, der er større, ja, så vil jeg have dem. Der var større og federe, og så tænkte jeg... Altså, det tog mig faktisk lang tid. Der var en statue, jeg kiggede på i lang tid, og jeg kæmpede med mig selv. Ja. Fordi den der fornuft på en eller anden måde, prøvede at stoppe mig og sige, lad mig være med at bruge så mange penge. Det er så dumt. Ja. Men du har også et job, hvor du tjener jo ikke millioner om året. Og du har også et lille barn på 2,5 år. Ja. Og jeg ved nemlig selv, det har jeg også, jeg har også nogle store, men man skal jo ligesom gøre op med sig selv hele tiden. De her penge kunne man jo godt bruge på velling. Ja, skal de, eller tøj. Velling tøj? Eller tøj, eller sutter. Ja, præcis. Eller andre ret kedelige ting, som man selvfølgelig skal have. Så det er jo, jeg mener det er alvorligt. Ja, ja. Altså, men det er også lidt sjovt, ikke? Fordi man synes jo, det her giver jo noget, men det er jo også vigtigt, at børnene har en glad far. Helt sikkert. Så det kan man altid sige. Helt sikkert, det er et godt argument. Og der er altid noget, der er altid noget nyt, der ligesom fascinerer. Selvom man tænker, når jeg har fået den, så stopper den nok. Mm. Men det gør det ikke. Nej. Skal vi gå videre til den anden? Det den kan der, vi godt. For den er fed. Og jeg kender faktisk ikke historien med den her. Jamen, det her, den hedder Maestro. Han fangede mig bare lidt, fordi at jeg har godt lide det her med, at han ligesom... har bekæmpet de forskellige helte, der ligger Thors hammer der, Iron Mans hjelm der, og Nick Fury's pistol, og så ligger der Spider-Mans maske på. Han har simpelthen smadret den. Fuldstændig. Og er blevet gammel. Men jeg husker, den købte jeg var sammen med nogle kammerater, og så viste jeg dem, det jeg købte med privat af en fra Frankrig. Okay. Og så viste jeg dem, og så sagde de, at det skulle jeg lade være med. Det var for mange penge at bruge på det. Og så mens de sad og spillede, så købte jeg den over telefonen. Og så er den sendt fra Frankrig? Den er sendt fra Frankrig, ja. Vil du fortælle, hvad den har kostet, bare for sjov? Ja, den har kostet 3200. Okay. Den dummer tabe, så det skal jeg gøre. Men Mikkel, vi må lige gå hjem og finde ud af, hvem Maestro er. Om det er Bruce Banner. Det er nok Bruce Banner, der er blevet. Går vi her lige? Er den røget af? Nej, den tror jeg også har været limet. Ja, den er også smadret. Alting her har været smadret. Den har været limet før, den der. Er du sikker? Ja, det er næsten 100 på. Nå, men den er noget med, at den ser ud som... Du kan se, jeg tror, du kan se, den skinner bagpå, fordi der har været lim på den. Det skal du ikke glæde for. Det er jo pinligt. Nej, det er fint også. Måske, Mikkel. Klipper. Det klipper vi ud. Det bliver ikke godt. Det der ikke, det kom, så kommer jeg ikke til at komme hjem, få lov til at komme hjem til andre. Det er du nødt til at klippe ud.
Nej, hvor var den flot. Det var dejligt. Tak fordi jeg måtte se den. Det gik godt. Hvad hedder det? Så har du også, du har jo simpelthen så mange figurer, vi tager billeder af dem alle sammen, men det er jo ikke stoppet. Vi skal lige ind, vi skal videre, så skal lige høre, du har bestilt en figur. Jeg har bestilt en figur, ja, fra Queen Studios, som også er Gladiator-versionen der, okay, hvor hun sidder på en trone. Ja. Og den er på vej? Den er på vej, ja. Den kommer først, jeg tror faktisk, den kommer i 2022. Og den er endnu dyre. Ja, den tror jeg omkring mellem 13 og 15, tror jeg, den kommer. Men vi skal også lige se den sidste figur. Ja. Er det nemmere at gå op til den, ja, det tænker jeg. Det tænker jeg. Ja, det var den første store, jeg købte. Ja. Og det var den, hvor at jeg virkelig kæmpede med mig selv, om jeg skulle købe den der leje. Jeg kan huske, at det fyldte ekstremt meget i mit hoved, også på arbejde. Jeg gik og tænkte, skal jeg ikke? Og havde den frem på telefonen og kiggede på den. Og... Men må jeg sige, den del af det, det er også den del, man godt kan lide. Ja. Det er jo en spænding. Ja, helt sikkert. Det er jo en skattejagt, hvor man egentlig godt ved, at skatten er der, og man skal gøre op med sig selv. Skal jeg gøre det, eller skal jeg ikke gøre det? Men så efter du har købt den, så har du ændret det, fordi så er det som om, der er du sprunget ud af skabet og bare sagt, okay, det her... Det gør et eller andet, der er super fedt, så det bliver jeg bare ved med. Der er ingen grænser, tænker jeg. Og nu er det jo bare spændende, hvor længe du bliver ved, tænker jeg. Ja. Kan du stoppe igen, eller skal du stoppe igen? Og, altså, men det fede ved de her figurer, det er faktisk, at man også kan sælge dem igen. Ja. Du kan sikkert ikke kapsler. Nej, det kan man ikke. Nej. Der har man bare en stor sæk med kapsler i. Ja, altså, jeg synes i hvert fald, at det er en super fed samling, du har. Og det her rum, det har vi slet ikke talt nok om, men altså, jeg kunne virkelig godt tænke mig at have sådan et rum, hvor man kan trække sig selv ud af det store regnstykke. Det talte vi også om i telefonen. Det behøver jo ikke være flere timer, nej, men bare lige, man har et eller andet. Ja. Også når man har børn, som du selv ved, at man ikke skal tænke over, at man ikke kan grine, eller man ikke kan høj lyd, eller man ikke kan snakke med højt med sine kammerater eller andet. Ikke? Jo. Jeg har taget en lille ting med. Ja. Vi sidder og snakker længe om Marvel, og jeg er jo meget stor Star Wars fan, så jeg har taget den her lille Astromech, hedder det. Mm. Ved du, hvad det er? Nej. Det aner du ikke? Nej, jeg har ikke meget overhovedet ikke i Star Wars. Det er en... okay, men du siger Star Wars, så du ved godt, den er fra Star Wars, for den ligner jo vores allesammens ven, R2-D2. Ja, det gør den. Det var de også hedder, det første, der... De hedder Astromechs, den slags droider, som det er. Og den her, den hedder R2-N3, og er grøn. Og derfor så tænker jeg, at den skal lige se et andet sted, hvor der også er mange grønne, ikke? Jo. Den kommer jo ikke. Altså, det jeg har, der kommer tættest på Hulk. Ja. Fordi at den er grøn. Astromech. Dem samler jeg på. Ja. Men jeg har ikke et Astromech-rum endnu. Endnu, nej. Så du ryger altså tilbage i samlingen. Det kan godt være, at du tænkte, den får du, men det gør du ikke. Nå, pis. Til gengæld, så får du en superhelten-magnet til din bil. Ja. Du kan sætte på døren, helt sikkert, så man kan se, at du er ven af superhelten. Helt sikkert. Og så har vi også taget en lille gave med. Ja. Fordi når vi er ude at lave ud af skabet besøg, så tager vi altid en lille gave med. Ja. Fra superhelten. Ja. Til dig. Tak skal du have. Værsgo. Tak. Så står en lille hilsen. En lille personlig besked som altid. Ja, det skal der gøre. Kan vi have læser den højt? Det behøver du ikke. Men du kan godt. Fedt, mand. Du kan faktisk vente om, Jonas. Ja. Og så kan du se, der mangler faktisk noget. Det gør der. Og det var faktisk... Er den god nok? Den er helt perfekt. Den har jeg også inde på superhelden.dk, har jeg set på gange. Ja, jeg tror, at den kommer fra vores eget varesortiment. Men den passer jo. Men jeg kan fortælle dig en ting, at den her var sidste. Hvad der kan bestille flere? Men det var den sidste, der var lige nu. Smuk. Altså, tusind tak skal jeg have. Værsgo. Tusind tak skal jeg have. Den kommer til at stå helt perfekt der. Virkelig godt der. Den passer sgu godt. Det gør den. Tak skal I have. Det var sødt af jer. Jamen, jeg tror altså, det er mig, der siger tak for besøget, og tak fordi vi måtte se lidt. Vi har ikke snakket så meget om Hulks historie, men altså, det er jo heller ikke det, der er vigtigt. Jeg synes, vi har talt om din lidenskab og din passion, og det der med at samle på ting. Og lige nu, der er det jo bare spændende at følge dig og se, om det holder super længe. Og så kan det være, at vi skal besøge din bror og se hans Deadpool-samling. Det kan være, ja. Jeg kan sige, at jeg lige har mødt ham, fordi din bror han stod faktisk derude, da jeg kom derude, og sagde, vil du ikke hjem til mig også? Og så sagde jeg, jo, nu skal vi lige lave Oliver først. Ja, det var bare derfor, han kom. Det var for at prøve at få dig med til ham. Så vi skal derover nu. Ja, det skal vi ikke. Det bliver en anden gang, men det er jo sjovt, at I har den samme lidenskab og samler på ting begge to. Ja. Så tusind tak, fordi du måtte komme. Selv tak. Jeg håber, vi ses en anden gang. Det gør jeg også. Det kan være, du skal besøge os. Det kan være.
Så kan jeg tage en lille hudfigur med. Ja,